Vi har en grænse for, hvad vi kan levere. Jeg tror, det vigtigste er, at man udvikler en stemme, hvor man kan se det også, man har en holdning, og man proaktivt gør noget, som kan blive samlet op på. Jeg tror, hvis vi skal blive ved med at holde os relevante, skal vi også ture ligesom at gå til stålet. Men det skal dem, vi samarbejder med også. Jeg tror ligesom, vi skal have nogen i ryggen, der sådan tør at være modige sammen med os. At man som tegner ligesom bringer sin egen erfaring med ind i billederne, man skaber. Hvilket jeg tror er anderledes i forhold til AI for eksempel, for de har slet ikke den levende erfaring, som man bringer ind i sine illustrationer. Illustration og tegnefortæl, det er noget meget personligt og samtidig noget meget alment, man forholder sig til. Og det er det spændingsfelt af de udtryk, de kommer, og fortællingerne og idéerne. At den styrke, der ligger i det, den energi, der ligger i det, det kan ikke erstattes. Det tror jeg simpelthen ikke på.